der er ikke nogen børn, som står ud af sengen om morgenen, og så bestemmer sig for et dag, der skal op og ødelægge skoledagen for min lærer. Jeg skal gøre mine forældre kede af det, og jeg skal slå min lillebror og banke min store søster. Velkommen til Alt om ADHD's podcast. Her får du mere viden om ADHD, hvordan du kommer videre i livet, og hvad du kan gøre for at hjælpe dit barn til en bedre fremtid. Hvis du vil vide mere om ADHD og få styr på dit og dit barns liv, så kig ind på altomadhd.dk/podcast, hvor du kan finde artikler om mestring og masser af information om, hvad du kan gøre for at leve godt med diagnosen ADHD. Velkommen til den her 5. episode af Alt om ADHD's podcast. Mit navn er Anders Rønnow. Jeg interviewer i den her episode Jakob Lenz, som forstår sig på Low Arousal-metoden. Og Low Arousal stødte jeg på første gang for nogle år siden, da jeg var coach ude i et bosted her i Københavnsområdet, hvor jeg arbejdede med de unge mennesker. Og lederen af stedet fortalte om den her Low Arousal metode, som jeg synes lød enormt fascinerende. Jeg har ikke stødt på den så meget siden, men jeg ved, den bliver brugt rigtig mange steder. Og som jeg hører om den, og som du kan høre om i dag, så er der alt mulig anledning til, at den bliver brugt endnu flere steder. Så Jakob Lenz vil guide os igennem forståelsen af, hvad er low arousal, og hvad er det egentlig, man gør for at skabe et miljø, hvor børn, unge og i øvrigt voksne med adfærdsmæssige problemer og udfarende adfærd kan trives. Hvordan hjælper man dem til at mindske konflikter og til at undgå konflikter? Jeg håber, du kommer til at nyde det her interview. Det var en fornøjelse at lave. Jeg håber, du kommer til at nyde det her interview. Jamen Jakob, velkommen til, og til lytterne og til seerne, velkommen til Alt om ADHD's podcast. Jakob, tak fordi du vil være med i dag. Selv tak. Du har forberedt dig på en snak om low arousal, og det har jeg glædet mig rigtig meget til. Og vi skal snakke lidt om, hvordan det kan være en hjælp til mennesker, der omgås mennesker med diagnosen ADHD i det daglige. Jakob, giv lige først lytterne og seerne et indblik i, hvem du er, og hvad din baggrund er for at udtale dig om low arousal og ADHD. Ja. Jeg er uddannet skolelærer. Det blev jeg for 14 år siden. Og jeg har under min studietid og alle årene, hvor jeg har været uddannet, arbejdet med børn med særlige behov. Da jeg begyndte, der kaldte vi jo ADHD for DAM, og nu ved vi jo heldigvis nogle flere ting, end vi gjorde dengang. Jeg har haft sådan i min tilgang til mit arbejde, at jeg sådan har gået ind og prøvet at være anerkendende og ordentlig, men jeg har egentlig ikke rigtig haft nogen sådan rammer eller retninger at arbejde indenfor. Og det har jeg jo fundet svært, og jeg har masser af gange før jeg mødte den her tilgang, løbet panden mod en mur og stået i situationer, hvor jeg simpelthen ikke vidste, hvad jeg skulle gøre. Og nu, når jeg så kigger i bagspejlet, så kan jeg se, at jeg har lavet et hav af fejl, før jeg begyndte at reflektere og bruge nogle andre metoder. Ja, så det matcher meget godt den snak, der er om inklusion og så videre, at ja. Lærerne er ikke klædt på til inklusion, bare med den grunduddannelse, de har. Det er helt sikkert. Jeg startede som helt grøn, kom jeg ind på en døgninstitution med børn med alle mulige forskellige udfordringer, blandt andet ADHD og autisme og også nogle med hjerneskader og forskellige problematikker. Og der kom jeg som grøn og havde ikke lært noget som helst om hvordan man håndterede de her situationer. Så der, som sagt, der løb jeg panden mod muren en gang imellem og kunne ikke levere det, som jeg egentlig gerne ville. Ikke? Okay. Så kom jeg på et tidspunkt, så skiftede jeg til den almindelige folkeskole for ligesom at prøve det af også, men kom også der meget hurtigt til at arbejde med børn med særlige behov. Jeg var så heldig at komme på et kursus på et tidspunkt, hvor en af kursusholderne, det var Bo Hejlskov, som da jeg gik hjem fra den onsdag eftermiddag, hvor jeg hørte ham, der var jeg fuldstændig blæst væk. Jeg tænkte, det her, det gav bare mening for mig. Lige siden den dag, jeg kan ikke huske hvor mange år siden, det er nogle år siden efterhånden, der har jeg virkelig prøvet at gå ind i den her måde at arbejde på, og det giver mere og mere mening for mig, vil jeg sige, at arbejde med.
Det jeg konkret gjorde var, da jeg kom hjem fra det kursus, det var, at der gik 2-3 måneder, hvor jeg simpelthen hver eneste dag i min praksis med børnene prøvede at sætte alt, hvad jeg gjorde og sagde og tænkte ind i den ligesom ramme, som Bo beskrev, at man kunne arbejde ud fra. Og ja, jeg nærmest sådan simpelthen omprogrammerede mig selv og begyndte efter nogle måneder at arbejde på en anderledes og for mig meget bedre, og jeg er ikke i tvivl om for de elever, jeg arbejder med, også meget bedre måde. Så med en målrettet indsats tog det et par måneder, før du begyndte at opleve, at du rent faktisk gjorde det? Ja, altså hele tiden, når jeg havde en eller anden interaktion med et barn, så reflekterede over, men altså de ting, som vi kommer til at snakke om senere her, kom jeg egentlig til at, fik jeg opfyldt de kriterier, der var. Jeg gjorde det sådan, som jeg havde lært det, og så videre, ikke? Ja. Og man kan sige, det bliver man aldrig færdig med at lære, så det er jo stadigvæk en proces, men de første par måneder, der skete rigtig, rigtig meget i hvert fald. Det tror jeg gerne. Du har sikkert været travlt optaget op i hovedet. Ja, den kørte på fuldt rød. Det tror jeg gerne. Ja. Og hvad så derefter? Jamen, derefter gik jeg jo rundt, og jeg arbejdede mere og mere med den her metode, og den voksede på mig, og jeg blev mere og mere forundret over, hvor godt det fungerede. Så efter nogle år, jeg sørgede for at komme rundt og se Bo Hejlskovs oplæg rigtig mange gange. Måske har jeg i hvert fald set ham 10 gange, måske også 15 nu. Så jeg har fået den tænkning rigtig meget ind på ryggraden. Og så har jeg fået lov til at tage med Bo rundt, når han har været ude og supervisere rundt omkring. Og så på et tidspunkt, hvor jeg tænkte, nu havde jeg simpelthen arbejdet med det her så meget, og jeg har prøvet så mange ting med det, så vil jeg også selv prøve at gå i gang med at undervise folk i det. Og jeg har så taget det perspektiv selvfølgelig, som er meget oplagt. Altså det er jo det meget, meget praksisnære, fordi det er det, jeg går i hver dag. Ja, og det er det, jeg oplever, folk også tørster efter, når jeg er ude og snakke. Det er simpelthen rent praktisk, hvad gør vi i situationen? Yes. Fordi alle lærere og pædagoger har lært om alle mulige spændende teoretikere, teoretikere på seminarierne, men der er ikke nogen af dem, der har lært, hvad de skal gøre, hvis eleverne kaster med stolen. Nej, så rent faktisk skal gøres. Ja, eller hvis eleven ikke vil tage sin bog op af tasken. Og det er mange af de ting, som No Routl til gang henvender sig på. Ja, super. Tak for det, Jacob. Lad os fange an, og lad os høre en introduktion til low arousal. Vil du først lige oversætte det til de, der ikke er så skarpe til det, eller har svært ved at opfange, altså normalt så snakker man jo om arousal-niveau, det er jo sådan noget med vågenhed. Og det kan man jo også godt sige det her, men jeg synes det er lidt mere præcist at sige, det handler om vores affektniveau. Altså hvis vi har et lavt affektniveau, så er vi der, hvor vi gerne vil være. Vi vil gerne have, at de børn, vi arbejder med, de er nede i affekt. Vi har ikke lyst til, at deres affekt skal stige op, fordi så risikerer vi konflikter, og at de mister deres selvkontrol og begynder at kaste med inventar og Lego, eller hvad det ellers måtte være. Ikke? Så det handler simpelthen om, at vi skal holde os i ro. Og det er det, som den her low arousal tilgang giver en masse gode værktøjer til. Tilgangen er oprindeligt udviklet af en engelsk psykolog, der hedder Andy McDonald, som i 80'erne tog rundt på døgninstitutioner for bosteder for mennesker med autisme i England. Og det han så, det var masser af vold. Og så sagde han til sig selv, det er ikke værdigt. Og det han oplevede var, at den her vold, den blev håndteret med metoder, der mindede om selvforsvar. Og selvforsvar kan være udmærket i nogle situationer, men når man er i sådan
i en setting, hvor man har ansvaret og skal passe på nogle mennesker, så er det jo ikke nødvendigvis den mest nænsomme metode. Nej, det er klart. Så, det er ikke mest tillidsskabende. Nej, bestemt ikke. Så det han gjorde, det var, at han satte sig for at udvikle et system, som både med fysiske metoder og med en filosofi og en tænkning bagved kunne rumme det. Og det er det, der hedder Studio 3 i dag. Og det er Studio 3 er et kursus på 3 dage, man kan tage, hvor man lærer forskellige frigørelsesgreb, og hvordan man i stedet for at lave fastholdelser kan bruge nogle andre måder at intervenere i fysiske konflikter. Okay, så det er meget rettet mod de fysiske konflikter? Det er de fysiske konflikter. Det er den ene side af den, og den anden side, det er så de her low arousal teknikker, som er en del af studie 3. Og det er så dem, som jeg så bruger mange kræfter på, og jeg, kan man så sige, har så valgt at bruge dem rigtig meget i den udgave, hvor Heilsborg, han har ligesom lagt nogle lag på, som de ikke oprindeligt havde med i Andys udgave. Okay. Så det jeg hørte dig sige, det er også, at det her, det er sådan set ikke til barnet, eller den udadreagerende voksne, eller den barn, der har den problematiske, eller den person, der har den problematiske adfærd, det er til personen rundt om, det er til forældrene, det er til behandleren, eller den professionelle. Helt klart. Det er en meget grundlæggende ting i den måde, jeg arbejder med low arousal. Det er det, man kalder ansvarsprincippet. Og det går kort og godt ud på, at det er os, der, hvis man er forældre, så er man enten voksne, eller hvis man er professionel, så får man ordentligt købet løn for det. Så derfor er det naturligvis os, der har ansvaret i situationen. Ja. Det nytter ikke noget, at hvis lille Lukas, han for 4. gang på en uge, han smadrer en rode, at vi så siger, nu må han snart holde op. Så er det altså os, der er nødt til at sige, hvad kan vi gøre, så det her ikke gentager sig, fordi vi skal ikke regne med, at han kan lave sin adfærd om. Yes. Så det handler rigtig meget om, at hvad gør vi rundt om os, der har muligheder for at handle. Ja. De her børn har jo fået en diagnose, eller har en adfærd, fordi der er noget, der er svært for dem. Så er det jo helt tosset at skulle bede dem om at lave op på tingene, når de nu dem, der har det svært, og det er os, der er så velfungerende, at vi har et job, hvor vi arbejder med dem. Ikke? Ja. Så det, nu henter du til et menneskesyn, eller et syn på de her mennesker med problemer. Kan du lige høre lidt mere om det? Ja, altså det grundlæggende menneskesyn, det som vi også har arbejdet ud fra, det er det, som har stjålet eller lånt fra Ross Greene, ikke, som grundlæggende hedder, at børn, der kan opføre sig ordentligt, de gør det. Og den grundlæggende tænkning i det er jo, at der er ikke nogen børn, som står ud af sengen om morgenen, og så bestemmer sig for et dag, der skal op og ødelægge skoledagen for min lærer, jeg skal gøre mine forældre kede af det, jeg skal slå min lillebror og brænde min store søster. Det giver ikke nogen mening at tænke sådan. Der er nogle ting, de ikke kan, og nogle ting, der er svære for dem. Det skal vi selvfølgelig hjælpe dem med. Yes. Så når du siger Green, så siger du samarbejdsbaseret problemløsning i grundforståelsen der. Ja, det er den Ross Greene, vi snakker om. Ikke? Yes. Ja. Og det er jo også er problematikken i, at hvis man begynder at sige, at det er barnets skyld, det er barnet, der skal laves om, det er ikke en effektiv måde at arbejde på. Den måde får vi ikke løst problemerne. Det er effektivt at sige, at vi skal gøre noget ved det. Der skal vi begynde at rykke på tingene. Ikke? Yes. Super godt. Og hvad er det så, vi skal gøre? Jamen, først og fremmest, så skal vi sørge for, at vi kender de her børn rigtig godt, så vi kan forebygge, at konflikterne opstår. Det er jo det allervigtigste. Low arousal indeholder metoder til både at forebygge og også håndtere konflikter, når de opstår. Men selvfølgelig er det fedeste, hvis vi kan forebygge dem. Og der er det jo egentlig ganske klassiske specialpædagogiske tiltag, som sådan noget med at sørge for, at der er ro omkring børnene, der er struktur, og man sørger for, at de ting, de stilles over, det giver mening for dem. Og så rigtig, rigtig vigtig pointe er, at når vi stiller nogle krav til dem,
så skal vi stille kravene på en klog måde. Helt karikeret set, så er det jo det tåbeligste, man kan gøre, hvis man arbejder med en dreng på 13 år med ADHD, det er at tage matematikbogen og knælde den ned i bordet og sige, nu laver du bare side 8. Så er man helt sikker på, at det kommer ikke til at ske. Ikke? Så det er en ren derute der, ja. Ja, det er sådan den karikerede side af det. Det man så i stedet for skal gøre, det er, at man skal gå ind og arbejde på den måde, som hedder kravtilpasning. Man stiller krav, og så kan man bruge nogle forskellige metoder, som gør, at det bliver lettere for barnet at gå med og sige ja til det krav, vi stiller. Og hvad er det for nogle metoder? Et eksempel på kravtilpasning, det kan for eksempel være, at man giver børnene valg. Rigtig mange af de her børn, de oplever jo, at der er voksne over dem hele tiden, og de føler, at de ikke har særlige frie rammer, og de føler, at det er hele tiden nogen, der fortæller dem, hvad de må og hvad de ikke må. Altså langt hen ad vejen, så føler de sig umyndiggjort. Ja. Så hvis vi stiller nogle valg op for dem, så de får en følelse af, at de er med til at bestemme. Hvilket de også er. Men det kan godt være, at vi trækker nogle valg væk. Altså, det kan godt være, at et barn med ADHD, han skal ikke vælge mellem 25 ting, han skal måske vælge mellem 3 ting. Ikke? Så er det vigtigt, at vi vælger de 3 ting ud. Så vi udstikker nogle rammer. Så vi laver nogle rammer, og så giver vi ham mulighed for at vælge inden for de rammer. Ikke? Og det er jo helt grundlæggende, og det er rigtig vigtigt for mig at sige det her, fordi jeg er ofte blevet skudt i skoene, når jeg starter med det her lower arousal, så får jeg at vide, at det er bare sådan noget tilbagelænet noget af børnene, de får bare lov til at styre det hele, og vi skal ikke gøre noget. Og intet kunne være mere forkert. Hvis vi ikke stiller krav til de her børn, så svigter vi dem, og vi gør ikke vores arbejde. Så selvfølgelig skal vi stille krav, men vi skal gøre det på en klog måde. Vi skal ikke gennemtrumfe vores krav, som Ross Greene vil kalde plan A. Den måde skal vi bestemt ikke arbejde på, vel? Men vi skal bruge de her metoder. Et andet eksempel på kravtilpasning, det kunne være den måde, man bruger tid på. For eksempel så ser vi jo rigtig tit i skolerne, at børnene eller konflikterne opstår omkring tidspunkter, hvor børnene skal lukke ned på computerne og så komme tilbage til undervisning. Det er jo en klassiker. Hvis man går ind og siger, nu er klokken 10, nu skal du lukke computeren, så kigger de op på dig og siger, ja, klokken 10, men jeg skal ikke lukke computeren, for jeg er lige i gang med et rigtig godt spil. Ikke? Så skal man gå ind, og så skal man sørge for, at de ligesom får bygget et færdigt ind i det, de er i gang med. Altså man for eksempel siger, hvis de spiller FIFA, nu kan du spille halvlejen færdig. Eller hvis de er i gang med et eller andet adventure-spil, så siger du, nu spiller du færdigt hen, til du kan komme hen og lave, til du kan gemme din mand, så du ikke mister alt det, du har siddet og arbejdet på. Også fordi vi ved, at de her børn, de har jo en infleksibilitet, som er større end mange andre. Så derfor så er vi nødt til at give dem noget tid og noget plads. Og derfor så skal vi ikke regne med, at de bare lukker computeren det sekund, vi beder dem om det. Men vi skal selvfølgelig, hvis vi vil have dem til at lukke computeren klokken 10, så skal vi stå der 10 minutter 10 stille og roligt og sige til dem, nu spiller du lige en bane mere, og så lukker vi ned, og så kan vi gå over sammen. Det er et eksempel på kravtilpasning. Så er vi tilbage til ved ansvarsprincippet om, at det er også rundt om, der så skal tage stilling til, når vi ved, at det her barn har svært ved at lukke computeren og komme ud af den, så vi giver de 10 minutter og hjælper til at det lykkes på en god måde. Ja. For det nytter jo ikke noget, at vi kommer klokken 10 og siger, nu skal du lukke, og han så siger, det vil jeg ikke. Så kan vi jo ikke bare sige, nå, han vil ikke lukke, det var også ærgerligt. Så får han ikke matematik i dag. Så laver vi ikke vores arbejde. Så er vi nødt til at gå ind, og så skal vi stille kravet på en ordentlig måde. Ikke? Og det virker. Sådan kan jeg bare sige helt kort. Hvordan hænger det her sammen med det andet princip, du har skrevet til mig om, som hedder kontrolprincippet? Kontrolprincippet, det handler rigtig meget om, at for at børnene skal kunne gøre noget, så er de nødt til at have kontrol over sig selv. Altså det øjeblik, man mister kontrollen, det er der, hvor man slår og sparker og kaster med ting og sager og er helt ude af den. Børn, der er helt ude af den, de kan ikke lave matematik. De kan ikke lave dansk. De kan ikke lave noget som helst. Vel? De har slet ikke adgang til den del af hjernen, nej. Overhovedet ikke, vel? Så derfor så skal vi sørge for, at de er i kontrol over sig selv. Vi skal ikke ind og gennemtrumfe vores ting og
gøre tingene, altså vi skal ikke have dem til at gøre det, fordi vi ligesom får domineret os igennem med vores krav. For hvis vi gør det, så er chancen for, at det ikke lykkes kæmpestor, og hvis det så lykkes at få dem til at sætte sig hen til bordet med matematikvogn, så er læringsvinduet lige pludselig rigtig, rigtig lille i forhold til, hvis man har fået dem derover på en god måde. Det er klart. En anden del af, der har med kontrolprincipper at gøre, det er også simpelthen rent fysisk, at vi skal ikke holde fast i de her børn. Vi skal ikke lave magtanvendelser. Vi skal gøre alt, hvad vi kan for overhovedet at undgå at lave magtanvendelser. Fordi magtanvendelse er en pædagogisk falliterklæring inden for den her tænkning. Ja. Og det er jeg enig i. Hvad gør man så i stedet for? Jamen i stedet for, så sørger man nemlig for, at man kravtilpasser, og at man på forhånd sørger for, at man ikke kommer mere op i affekt og får smittet barnet. Man taler om det, der hedder strategisk adfærd fra barnets side. Og strategisk adfærd, det kan for eksempel være et barn, der truer dig, eller spytter efter dig, og kalder dig alle mulige ting, og har en adfærd, som er ufarlig, men som er konfronterende, kan man sige. Hvis vi går ind i det her, altså grunden til det hedder strategisk adfærd, det er fordi det her er en strategi fra barnets side for at prøve at holde sin selvkontrol. Det er barnets måde at sige, jeg er i en svær situation lige nu, du skal give mig plads, og du skal lade mig være i fred, fordi ellers så går det her galt. Hvis de kunne sige det sådan, så var der mange af de her børn, som ville have en meget lettere hverdag. Det kan det desværre ikke. Ja. Så derfor så siger de det på den her måde, og så er det sidste i verden, vi som enten forældre eller professionelle skal gøre, det er at sige, sådan skal du fandme ikke tale til mig. Det vil jeg ikke høre på. For det øjeblik, vi lægger den stil for dagen, så har vi en konflikt. Så kommer vi med alt vores effekt, som vi smør ud i rummet og tværer et barn ind i, og så kan de slet ikke holde deres egen kontrol. Så vi bruger vores effekt til i princippet at fratage dem kontrollen over sig selv. Vi kommer til at smitte dem. Selvom det er lige på grænsen, at for os opleves det måske ikke som om de har kontrol over sig selv, men det er nu deres fornemmeste måde at forsøge at kommunikere på. Ja, det er lige præcis det. Det er den bedste måde, de har at sige det på. Hvis vi så går skridtet videre, så er den næste måde, de har at sige det på, den er endnu mindre dårligere og endnu mindre dårlig. Ja. Og til de spørgsmål, hvad vi så gør for at undgå, at vi kommer ud i de her magtanvendelser, det er, at vi gør de rigtige ting, når vi oplever den her strategiske adfærd. Det er, at vi bakker væk, vi har ro på, vi dominerer ikke situationen, vi skal også lade være med at kræve en øjenkontakt for de her børn. Det kan jo være rigtig affektforhøjende for de her børn, hvis man kræver en øjenkontakt for de her ting. Så ro på og væk, og så måske lave afledninger, eller hvad man kan bruge af andre metoder. Ja. Men slet ikke det der med at gå ind og sige, det her det vil jeg ikke have, og det vil jeg ikke finde mig i, og sådan skal det være, fordi det er ikke effektivt. Nej, okay. Så nu vil jeg tro, der er nogen derude, som har kørt den modsatte strategi. Den du snakker om, som den uhensigtsmæssige voksenstrategi. Ja. At sådan skal du kraftedeme ikke tale til mig, og så videre. Hvad har de brug for at gøre i forhold til deres egen tænkning, og i forhold til de følelser, som jo er deres egen effekt, og deres egen måde at forsøge at kontrollere situationen på? Jeg tænker, at de først og fremmest skal helt grundlæggende, hvis man kunne bestemme sig for at sige, skæld ud er ikke en metode, jeg vil bruge. Det er noget, jeg har gjort. Så falder jeg i en gang imellem. Der er heldigvis længere og længere imellem, jeg gør det, fordi jeg træner i det her. Men hvis man som udgangspunkt har den tilgang, at jeg vil ikke skælde ud, fordi det virker ikke, det virker faktisk modsat, så kan man arbejde med det. Jeg arbejder med nogle skemaer, når jeg er ude og holde kurser, hvor jeg siger til folk, her, skriv ned, hvad for nogle trigger I ligesom har. Hvad for nogle former for adfærd ved I, for jer op i affekt. Og det øjeblik, vi stiger i affekt, så smitter vi barnet op i affekt. Yes. Så det der med, at man sørger for, at man har en bevidsthed om sine egne trigger, det gør, at man har en mulighed for at kontrollere dem bedre. Så når det så er lavet, så arbejder jeg med et andet skema, som handler om, at man skal finde ud af, om man har nogle strategier, man kan bruge, når man oplever de her former for adfærd, så man ikke kommer til at gå mere op i affekt. Ikke? Altså, for eksempel noget så basalt som at bruge vejrtrækning. Det er jo et fantastisk redskab til at holde sig i ro, når man er i en presset situation.
for rigtig mange mennesker. Jeg bruger det i hvert fald og har glæde af det. Og hvordan husker du at trække vejret, når du er i en presset situation? Ja, altså det gør jeg ved at have trænet det. Det her, fordi folk siger jo tit, når de tænker, det er bare så svært. Så jeg siger, ja, det er rigtig svært, men ligesom så mange andre ting, så kan vi træne det her. Yes. Altså de her ting, det kommer jo, det bunder jo også i sådan noget med temperament og så videre. Der er folk jo forskellige, men alle kan træne det, og alle kan blive bedre til det. Ja. Og hvis man så oven i købet som institution eller som organisation har en formuleret politik om, at skælde ud er ikke en metode, vi ønsker at bruge her, så er det jo endnu bedre. Så kan man sammen i personalegruppen også på en anerkendende måde hjælpe og støtte hinanden. Ja. Jeg har hørt om børnehaver, hvor man kommer til tjenestlige samtaler, hvis man skælder ud på børn. Og det synes jeg egentlig er en god måde at tænke det her på, at man vil ikke have det som institution. Og så synes jeg selvfølgelig ikke, at man skal fyre folk, men at man skal hjælpe dem med at håndtere de her situationer. Ja, håndtere deres egen effekt. Ja. Ja. Super. Så super god introduktion. Tak for det. Jeg kunne tænke mig lige at dvæle et øjeblik ved den her med træning, fordi jeg oplever igen og igen, jeg arbejder med en del forældre og holder forældrekurser og så videre, og oplever, at en del forældre hører om et nyt værktøj, eller ligesom får en ny tankegang i hånden, og så tænker de, nu skal jeg hjem og udfolde det, og nu skal jeg være sådan, at det skal gøre ordentligt, fordi ellers gør jeg skade på mit barn. Hvor jeg plejer at sige, at i virkeligheden så, hver gang du lærer være, så gør du mindre skade, så det gælder bare om at træne det ind. Det er først, hvis du stopper igen, fordi du ikke kan finde ud af det. Altså hvis du stopper med træningen, der er det, at du kommer til at blive ærgerlig over, at du ikke fulgte den igennem og hjalp dit barn på den lange bane. For det er jo et spil på den lange bane, det her. Det er jo noget, der tager over og perfektionerer, hvis ikke jeg tager meget fejl. Altså man kan sige, altså for den voksne er det jo et spil på den lange bane, at blive rigtig, rigtig god til det, men altså kan man gå fra at give 5 skideballer om dagen, fordi man er frustreret og magtesløs, til at give 4, så har man nedbragt antallet af konflikter med 20% i sit hjem, og det er jo drastiske tal. Ja, så det er faktisk de metoder, som lynhurtigt betaler sig af. Ja. Det der selvfølgelig er svært, det er at holde det ved lige og træne det. Men det jeg ofte oplever, det er, at når folk ser, hvor effektivt det er, så bliver det lettere at holde fast i dem. Og holde det ved lige. Ja. Super. Så Jakob, hvis man nu har vi snakket meget til forældrene og til de professionelle. Hvis man nu er voksen og selv har diagnosen ADHD, og lytter til det her, hvad er så vigtigst at tage med sig herfra nu, og hvad kan man gøre i praksis derhjemme? Ja, altså umiddelbart så vil jeg også anbefale en voksen med ADHD, hvis de har mulighederne for det, på samme måde at have en opmærksomhed på deres effektniveau. Og endnu mere grundlæggende også have en opmærksomhed på deres stressniveau. Fordi hvis de ved, at de er i en stresset periode, og hvis de ved, at tingene kører stærkt i øjeblikket, så sørg for at få lavet færre aftaler den dag og så videre, ikke? Men igen, det kan være svært, men det vil nok være mit råd at arbejde med det på den måde, ikke? Ja, super fint. Jakob, er der noget vi mangler at sige om det her lige nu? Jeg kunne snakke timevis, men om der er noget vi lige mangler, det kan jeg ikke lige. Det kan være at jeg skal lokke dig til at slutte af med et eksempel, hvor du har brugt det. Ja. Ja. Så vi lige kan altså jeg kan bruge et eksempel på her
for et par uger siden, der skulle jeg lave national test med 2 drenge. National test, som man laver i folkeskolen. Og det skulle vi lave om tirsdagen, og om mandagen, så trak jeg de her 2 drenge til side og sagde, nu skal I høre på det i morgen, så skal vi lave de her test. Og jeg har stort set ikke sagt sætning færdig, før den ene af dem, han siger til mig, jeg kommer ikke i morgen. Du kan glemme alt om det, jeg kommer ikke. Så siger han, Ole, prøv at høre her, drenge. Vi snakker lige om det her. I må bestemme, hvor vi skal sidde. Og I må spille Minecraft inden testen, og I må spille Minecraft efter testen. Okay, allerede der, så havde jeg hans opmærksomhed, og han var egentlig klar på at komme. Og det var faktisk, det var, kan man sige, det var også rimelig heldigt, at jeg ikke skulle ud i flere krumspring. Men min opgave som lærer i den her situation handlede udelukkende om at få de her drenge til at klare den her test. Ikke? Ja. Og så har jeg ingen problemer med, at vi bruger en halv time på hver side, hvor de sidder ved computer oven i købet, fordi man ved, hvor mange kræfter de bruger på det her, så de skulle alligevel have haft en pause bagefter. Så derfor kan jeg jo sagtens sælge sådan en halv time. Vi kommer så i skoledagen efter, og vi går over i det her lokale, vi har sat klar til det, tænder computerne op, og så da klokken nærmer sig 9, da den her test skal i gang, så siger jeg til dem, drenge, nu skal I være klar på, at den næste bane, I spiller, det er sidste bane, fordi så starter testen. Det er igen den der med, at så får vi bygget et færdigt ind, så kommer jeg ikke lige midt i det allermest spændende spil, og bare river chippet væk, og kommer med det her dødssyge testapparat. Fantastisk anledning til at starte en test, ja. Præcis, ikke? Så de spiller banen færdig, og er klar til at løse testen, og de går i gang, og de her tests, de bliver færdige på forskellige tidspunkter, så da den ene er færdig, så er den anden altså ikke færdig, og så der var jeg sådan lidt, det havde jeg ikke håbet på, det ville ske, men sådan var det nu engang. Så siger jeg til ham, er du sød lige at vente de 5-10 minutter, det tager, før den anden bliver færdig, for det øjeblik, du starter med at spille, så tror jeg, det er svært for dine kammerater at blive færdig. Og så siger han, fordi det her, det var roligt, og det, altså, han var så meget i flow, fordi det her setup, det havde passet ham fint. Han sagde, fint nok, og så lænede han sig lidt tilbage i stolen, og så kiggede han sådan lidt overlegn på mig, og sagde, Jakob, det her, det er den letteste dag. Han havde den her følelse, at han havde rigtig taget røven på mig, ikke? Fedt. Og skønt, at han havde den følelse, fordi jeg havde fået ham til at lave den test, som gjorde, at han på ingen måde ville i skole dagen før, eller ville være kommet den dag. Så kan jeg jo sagtens klare, at han sidder der og er på den grønne gren. Jeg synes bare, det var skønt, ikke? Ja, for bare. Og så bliver den anden færdig, og de sidder og spiller i en lille halv time, og så er der alligevel pause, hvor de så går ud og holder frikvarter med de andre børn, som har siddet og lavet testen i et andet lokale, hvor de har siddet tæt sammen, 25 børn. Ikke? Hvis jeg havde placeret de her 2 drenge herovre, var de aldrig nogensinde blevet færdige. Og de var ikke kommet igennem det, og de havde formentlig også kommet til at være i så svær en situation, så de kunne have forstyrret de andre. Ja. Så et eksempel på, hvordan den her kravtilpasning hjælper alle i den situation, og hvorfor at jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man i folkeskolen og i alt det her inklusionstegn tænker de her tanker med. Yes. Tusind tak, Jakob. Tak fordi du ville stille op og byde ind her. Velkommen. Hvis folk vil vide noget mere om dig, og måske endda have fat i dig til foredrag eller andet kursus, hvor skal de så finde dig? Jamen, så har jeg min hjemmeside, der hedder lowarousal.dk, eller man kan skrive en mail til jakob@lowarousal.dk, yes. Eller man kan ringe eller skrive en sms på telefonnummer 31 26 82 13. Super fint. Det skal jeg nok sørge for, at det alt sammen er i den sammen med interviewet her, så folk kan finde de links let. Super. Altid. Yes. Jakob, tak for i dag. Ja, men så tak, det var fornøjelse. Det var alt for den her gang. Tak til Jakob endnu en gang, og tusind tak til dig for at lytte med og gøre en forandring enten i dit eget liv eller i nogle andres liv omkring dig. Husk, at alt hvad vi har nævnt er links og ressourcer i dagens episode, mennesker der er blevet nævnt og forfattere osv., kan du finde på altomadhd.dk/AOA5. Hvis du vil vide mere om ADHD og være sikker på at få opdateringer og artikler fra altomadhd.dk,
så gå over på altomadhd.dk/nyhedsbrev og skriv dig op til at få alt det og meget mere direkte i din indbakke. Hvis du er professionel og arbejder med mennesker med diagnosen ADHD, så kan jeg varmt anbefale dig at gå over og kigge på adhdprofessionel.dk og læse lidt mere om den uddannelse, som jeg afholder for mennesker, som arbejder med mennesker med diagnosen ADHD. Og kig over adhdprofessionel.dk, der er masser af spændende information om uddannelsen derovre, og tag endelig kontakt til mig, hvis du har nogle spørgsmål. Det var alt, hvad jeg ville den her gang. Jeg håber, at du har det godt, til vi snakkes ved igen. Hej.